Og altså egentlig har vi flest problemer med stillestand, men for at hun lige får lov at bevæge sig lidt, vil jeg gerne kigge bare lidt på flow. Ja. Altså det med, hvordan hun lige er, og hvad du tænker i forhold til. Hun har slet ikke den samme sådan, core, som Penny har. Nej. Sådan, for hun er sådan ikke endnu. I hvert fald. Nej, den skal nok komme, men hun er noget mere ranglet sådan i hendes. Sådan. Ja. Men det kan godt være, det er okay alligevel, sådan som det ser ud. Ja. Så det kunne jeg godt tænke mig at kigge på først. Yes. Og så er hun begyndt at få et lille kommentarspor på skridtøvelserne. Ja. Okay. Er det ved opstart? Det er det, jeg starter. Og jeg tror, det er noget med roen, og hun har lidt svært ved at være i det. Ja. Jeg synes bare, det er lidt synd for hende at starte med det, fordi så kan vi lige komme ud og arbejde. Ja, god idé. Men så lidt ligesom lige hun startede med at kigge på det, så kan vi lige se, vi går rundt, og hvordan vi arbejder. Super. Flot så. Du kan gå lidt mere jævnt. Så. Ja, men det mener jeg sådan, at du skal lidt mere blødt. Giver du en? Ja. Super. Her kommer hun ind, og det jeg egentlig fokuserer lidt på, når vi træner at gå, det er, at jeg kan se, at jeg føler, at hun nogle gange er lidt flyvsk, så jeg kan se, så jeg belønner hende for at tænke, jeg skal lige huske at blive her. Ja, godt. Så det er det, jeg egentlig fokuserer på, det er, at hun tænker det giver super god mening. Positionen. Der, hvor jeg måske tror, at du føler flyvskheden, det er fordi, hendes hoved er noget uroligt, synes jeg. Jeg ved det jo ikke, men det kan jeg bare, hvis jeg skal gisne, fordi hun går jo rigtig fint og jævnt. Jeg synes bare, at hendes hoved arbejder noget lidt frem, lidt op, lidt sådan. Men det ved jeg ikke, om jeg bare lige nu her, eller om det er noget, du ser. Det tror jeg egentlig, hun gør. Altså sådan, hun er ikke sådan meget op. Og jeg siger ikke, at hun skal. Nej, og det ved jeg heller ikke helt om. Også netop, fordi jeg synes, jeg har hele tiden været sådan, jeg synes bare, hun er en baby. Så jeg har ikke, ville have for meget sådan. For mig er det vigtigt nu, at jeg kan se, at hun tænker over, hvor hun skal være. Og at hun ikke, og det kunne jeg sådan nogle gange her, hvor hun sådan, jeg skal lige huske at blive tilbage, og sådan blive i positionen, for jeg tror, hun har en forståelse for, hvor hun skal være. Ja, absolut. Og så derfor har jeg ikke faktisk arbejdet så meget med hendes hoved. Og det kan også være, at det er en ting, vi skal arbejde med. Men det er bare, når jeg ser det, så er det det, jeg ser. Ja, men altså, det er også være, det der bliver lidt rodet. Det er det, jeg tror måske, du føler. Fordi det kan skabe noget uro. Det er jo ikke, fordi hun bliver ufokuseret, eller... Men jeg kan bare se, sådan at kører lidt op. Men altså, det er, hvad jeg ser i hvert fald. Og så tænker jeg faktisk godt tænke mig at se der gå nogle lidt længere stræk lige ud. For der sker hele tiden noget, når man laver cirkler. Og det er derfor, jeg tror sådan, kan jeg lige få lov til lige at blive i det. Og jeg kan godt tænke mig at se hendes hoved i en lidt længere passage. Så fint. Nu synes jeg ikke, vi kunne gå meget længere. Nej, det var flot. Det var super godt. Super godt. Nej, det er rigtig fint. Altså, jeg synes, hendes krop arbejder rigtig flot. Jeg synes, hendes hoved er vældig roligt. Men det er min tanke. Og jeg siger ikke, det er det, du skal arbejde med, men det var det, jeg siger. Ja, men det kan vi godt arbejde med. Men det kan være, at det hænger lidt sammen med, hvad kan man sige, hvordan har du trænet fokus på hovedet i stillestand, eller? Nej, har jeg nemlig ikke rigtigt. Jeg har fokuseret mere på
at hun bliver hos mig, at hun bliver lige her. Ja. At hun ikke kommer for langt ud. Ja. Ja. At jeg er nok fokuseret mere her. Ja, men det er også rigtigt. Absolut. Absolut. Jeg tror bare, det er ved at være tid. Ja, og det er godt, du siger det. Også fordi hun er ikke sådan en... hun er meget sådan, okay, det gør vi. Ja. Så hun kan godt finde på at kigge væk, men hun er ikke sådan en, som skrider eller sådan. Overhovedet. Det er heller ikke, jeg ser. Altså sådan, og vender hurtigt tilbage i det, så derfor har jeg ikke fokuseret sådan op på det. Og så jeg gentager mig selv, det behøver du måske heller ikke. Men det er bare, hvis du spørger. Jeg tror egentlig, at det kan være det, der roder det. Det skaber i hvert fald lidt uroligt helhed, hvis jeg kan sige det på den måde. Ja. Det kan også være, det hjælper hende lidt, altså også især også, når vi kommer lidt op. Det kunne sagtens. Ja. Men det kan vi sagtens kigge lidt på. Jeg vil jo gå tilbage til tilstand og gøre det, fordi det er svært at fokusere både på sin krop og sin gang, fordi jeg synes, hun går rigtig pænt og jævnt. Og det er derfor, jeg tænker, når hovedet bliver stabilt, så bliver det bare endnu mere, ja. Prøv det. Det synes jeg. Har du brugt nogle former for target, eller har du brugt det, hun står? Jeg har bare brugt, hun står. Perfekt. Ja. Så kan det jo være, at vi stille og roligt glider over i... og du vil gerne have stående, ikke? Fordi hendes hoved er armet her, når hun står, når hun sidder. Det var lækker. Og hvad laver hånden? Det er fordi, jeg har faktisk lidt haft, og det har lidt været noget brud, for jeg har faktisk haft lidt håndtakket på hende, hvilket jeg ikke har haft på de andre. Men den kan sagtens, den er ikke nødvendig. Jeg synes håndtakket er godt i den her sektion. Det er bare fordi, jeg var lidt i tvivl om, er det ude på siden, eller er det på en foran? Hvad er det, hun skal gøre? Ja. Det ved jeg faktisk heller ikke. Jeg har ikke arbejdet så meget med det. Jeg tror ikke, jeg har tænkt så meget på hendes hoved. Nej, egentlig. Okay. Jeg har brugt håndtakket, når vi har gået. Jeg har ikke brugt det her. Okay. Faktisk fri. Og hvordan har du brugt det, når du har gået? Er det med siden? Både sådan her med en godbid. Ja. Og så har han også lidt været en hjælp for hende. Ja. Sådan der. Godt. Men det er jo en måde at sige, der er dit hoved. Det tror jeg faktisk egentlig, jeg kunne lige mærke. Så det tror jeg måske faktisk godt, vi kunne prøve. Er det så ikke det, vi gør? Jo. Fedt. Så du er enormt observant på, hvor at, og hvis det er alt for bøvlet, at hun står, så træner vi det sidst. Ja. Rigtig, rigtig fint. Godt tænke mig, at hun hævede det en lille bitte smule. Der. Ja, fordi det er mere naturligt, det der, hun går, når hun går, synes jeg. Så du vil gerne have hende til at røre? Jeg vil gerne have hende selv, ligesom også lad hende sidde. Ja. Det vigtige er egentlig, at få hovedet. Så kan du altid træne det i stå derhjemme. Ja, jeg tænker også lige. Ja. Og hæv det, hun skal hæve det. Og selvfølgelig bliver hun i tvivl. Så du kan lige sådan hjælpe hende lidt, måske sådan lige noget med fingrene. Ja, det er flot. Flot. Jeg tror bare lige nu, er det lidt lige meget, hvor bare hun... Fuldstændig. Jeg er helt enig med dig. Ja. Nemlig rigtigt. Og så kan du stille og roligt hæve kriteriet til. Ja, super fint. Ja, og fri. Flot. Super fint. Fordi at det jeg så vil gøre, Helle, det er, så vil jeg stå her, og så få, når hun nu bliver lidt mere sikker i, hvor hun skal være, så vil jeg have hende her, og så vil jeg begynde at træne, altså virkelig langsomt, hvor at det er hovedet, vi kan ikke få, hvordan hun bevæger sig, eller når det kun hovedet er stabilt. Og så vil jeg ellers arbejde stille og roligt med at få lidt mere tempo. Ja. Og så vil jeg selvfølgelig stille og roligt begynde at fade det ned. Ja. Men igen, ned igen. Ja, for jeg tror ikke, det bliver svært at fade væk for hende. Det tror jeg ikke. Lige nu ved hun bare overhovedet ikke, hvad vi laver. Nej, præcis, og det er da klart. Ja. Det er da klart. Men jeg tror bare, at det er den nemmeste måde. Altså, det er jo egentlig lidt det samme. Du gør ikke, Mie? Jeg tror egentlig, jeg vil gå efter den opskrift simpelthen. Ja. Bare lige så hun bliver bevidst. Ja. Og kan vi lige prøve at lave det fra siden? Jeg skal lige have en idé om, hvor højt hun faktisk skal op. Jeg tror, hun skal lidt højere op, end jeg lige tænkte. Ja. Absolut. Og igen er det jo lidt anderledes, når hun sidder. Men nu lades vi som om hun står. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få hende. Men det skal jo ikke være problemet. Nej, men det er bare for, at jeg lige ved, hvor... Ja, når du kommer hjem. Der. Nej, lige en lille smule ned. Der.
Der. Ja, godt stå. Flot. På hendes hals, altså, hun er jo anderledes, som du siger. Ja, godt stå. Rigtig flot, lige nøjagtigt. Der synes jeg, hun ser pænest ud. Og vi kigger på hendes bagpart, der ser er den helt, altså kan den sagtens blive oppe, og alle de her ting. Det er jo ingen problem for hende overhovedet. Flot, men det er også der, hun søger op selv, synes jeg, når hun går. Når hun går der og er allermest stabil og flowy, så er det der, hun selv sætter sit hoved. Så jeg tænker jeg, så kan vi så godt kopiere det. Så det vil være mit allerbedste bud lige nu. Ja, det tror jeg vil give os noget ro. Så i stillestand her, stående. Altså, ja, præcis. Lige nøjagtigt. Og så vil jeg, og så vil jeg arbejde med alle retningerne. Men det vigtigste, men det vigtigste lige nu, tænker jeg, det er faktisk lidt fremad bevægelsen. Så kan du altid sætte det på med de andre ting. Men sådan så hun ligesom får, okay, jeg går her, og jeg kan sætte det her, og hovedet af. For jeg tror, du vil hjælpe hende. Ja, det tror jeg også. I den sidste. Ja. Fedt. Det kan vi måske lige vende tilbage til, men så kan vi kigge lidt på skridtøvelsen. Det synes jeg. Jeg tænker, du ved godt, hvad du skal. Ja. Det er det vigtigste. Ja. Nå, vi kan lige prøve at lave på skridtøvelsen, så ser vi lige, om der kommer noget. Og det er, jeg tror egentlig, det er alle skridtøvelserne, så det er plads. Du skal sige noget. Måske kan jeg går lige lidt, og så laver vi lidt et andet billede. At det der. Yes. Jeg plaster dem. Slukker vi? Hvor er det sødt. Nu er der ikke noget ved. Men det, som jeg måske tænker, måske kan skabe det er, at hun når ikke rigtig at respondere, før at du er smuttet fra hende. Så det, jeg tror, at jeg faktisk vil arbejde med første respons, ligesom vi gjorde med den tidlige hund. Med at du siger signalet, og så... Jamen, det er ligesom bakken med Penny. Det var bare det der med, at fordi vi gør det med bakken med hende også, at det hun... Ja, netop. Fuldstændig rigtigt. Så jeg vil sige... Jeg kigger på de små bevægelser, ikke? Præcis. Ja. Men vente på hende, sådan, så det er hende, der tager initiativet på dit verbale signal, og så følger du med. Ja. Så plads, respons, kom. Ja. Fordi at det er som om, at det er lidt sådan lidt... Og så sådan lidt, vent på mig, altså. Og så måske er det altså lyden, men det kan være, det kommer ikke, fordi at flowet bliver brudt lidt, hvis man kan sige det. For det er det, hun kommenterer på. Måske. Det er i hvert fald mit bedste bud, når jeg lige ser det. Godt nok uden lyd, men man kan alligevel se, at der er noget, hvor vi så lige kunne gøre det lidt mere fint, eller samarbejdet lidt mere, altså helhedsmæssigt, tror jeg egentlig, det der på os igen, fordi hun responderer jo super, super fint. Det er bare ligesom den der finfølelse. Og vent lidt mere, og så klikker vi hende for hendes respons. Plads. Prøv at lade være med at bevæge dine ben. Vi skal lige se. Jeg kunne bare gå til mig at se, hvad gør hun noget på det verbale. Ja. Plads. Klik. Rigtigt. Plads. Klik. Super. Nu laver du et lille bevægelse, når hun ligesom er gået forrest, hvis man kan sige på den måde. Plads. Okay. Der har vi lige lidt der. Ja. Og det er den lyd. Det er ikke mere end det der. Nej, det er bare den der. Fint. Plads. Flot. Og så belønner vi hende for bare at sidde. Ja. Dygtig og være i ro. Dygtig til at stå. Og så prøver du at lave en reel vending nu her. Men du venter lige til hende er blevet ventet på, hvis man kan sige det. Plads.
Og så går det. Ja, tak. Meget, meget flot. Meget flot. Det er godt. Og det er bare lige den der GPS, der lige skal pusses en lille smule af, ikke? Jeg tror egentlig Fri generelt også i det her kommer til at hjælpe hende med hovedet. Med hovedet? Ja, at hun ved, hvor hun er. For jeg kan godt mærke lidt nu også, at hun bliver sådan hurtigt lidt. Også hvor, altså søger lidt min hånd, og at det måske kan hjælpe hende der også. At hvis hun ved hele tiden, hvor hun skal være. Yes. Og der kan du jo også lave det. Og derfor jeg kan nemlig mærke hende, at hun sådan nogle gange lige sådan søger. Ja. Bliver sådan lidt tålmodig. Ja, og måske lidt tvivl. Ja, jamen det er det. Begge dele måske. Ja. Og det kan jo ikke sagtens være, det lyden, der kommer deraf, ikke? Ja. Skal vi lige prøve at gå lidt tilbage? Prøv at stå. Få et legetøj lige lidt. Plads. Flot. Super. Så gør jeg det lidt langsommere for din side. Ja. Plads. Så vil jeg lige få telefonen. Og for at sidde der og være der. Super. Så lidt slow motion-agtigt, ligesom vi gjorde med Benny tidligere. Flot. Flot. Ja, kom en lille smule, det er godt. Ja. Super. Dygtig, super fint, flot. Så umiddelbart er mit bud lidt mere tydelighed, lige at vente lidt mere på hende og klikke for hendes respons i det. Ja. Så det, du ved, plads, og så kommer tit til at gøre det samtidig med, at vi siger det. Og det er der, de nogle gange kan hænge lidt bagud. Måske tror jeg, at begge tingene hænger lidt sammen. Fordi hun, altså, tror, at lige nu er hun sådan lidt usikker, utålmodig, sådan, ved ikke helt hvor. Og, det tror jeg. Hun er også... Ja, hun er ikke så gammel. Nej, det er den ene ting. Altså, men for jeg synes faktisk, hun gør det rigtig fint. Absolut. Men at jeg tror virkelig, det hjælper det med det der med hovedet. Jeg har slet ikke tænkt på hendes hoved. Jeg tror også, det kunne skabe noget tryghed for hende, som du selv siger. Og også i vendingerne, og også i... Det tror jeg virkelig. Fordi hun tænker lidt meget på det, kan man sige, når hun går derude. Ikke? Jeg kan godt mærke, når jeg skal lave de der stilltidsøvelser. Ja. Fordi så bliver hun sådan lidt... Ja, præcis. Lige nøjagtigt. Og det giver sig så til udtryk, også når man så bevæger sig. Ja. Så ja, det vil jeg simpelthen sætte 100% ind med, fordi så tror jeg, det hele vil samle sig på en eller anden måde. Fordi hun bevæger sig super, super lækkert, hun responderer, hun, altså virkelig. Ja. Lige det sidste, det er lige limen, eller prikken over i'et, eller kald det, hvad du vil, ikke? Men absolut, hoved. Fedt. Godt arbejde.